At overtræde personlige grænser. Hej Sally. Hej Connor. Det er lige lidt personligt. No, sorry. Jeg synes, det er sygt tavligt at Sally. Hun sidder bare og skriver med Katinka, mens jeg er der. Du er sygt respektløst af hende. Det er sygt mærkeligt, at Cornelia altid vil læse med på mine beskeder, eller like, det er til min fucking mor. Ensidigt venskab. Helle Axel, kom du i klubben i dag? Nej, jeg har ikke lyst. Hvorfor? Fordi jeg skal lave noget andet. Vi havde sgu da aftalt det. Men jeg gider ikke være fucking sammen med dig, så! Altså, Axel gider bare ikke være sammen med mig længere. Vi plejer at være bedste venner. Men nu gider han mig bare ikke længere. Han er også fucking dum, sgu da. Altså, Jeg gider ikke være hendes fucking ven mere, og hun bliver ved med at følge efter mig og spørge mig hele tiden, men jeg kan ikke mere, altså! Kort det! At være konfliktsky. hallo, Connor. Hvad vil du? Kan vi nok snakke om tingene? Jeg har ikke lyst til at være uvenner med dig længere. Jeg gider ikke fucking snakke med dig. Altså, forstå det nu for helvede. Connor tror, jeg har sagt alt muligt lort om hende på grund af en masse fucking rygter. Og jeg vil bare gerne være hendes ven igen, men hun gider ikke at tale om det. Altså, jeg gider ikke være Sallys ven. Nogen har sagt alle de der ting om mig. Og jeg er også ret bange for konfrontationen. At blive udnyttet. Hej Axel! Ej, prøv lige at se hans sko. Ja, det er lidt en minus, og jeg skal sko på. Hvad fuck er der foregår? Ja. Du ser goofy ud. Så vil jeg læse en lille bog også. Ja, Hvad handler den om? fodbold. Altså, jeg ved ikke, om de vil være mine venner mere, fordi de driller mig hele tiden, men de inviterer mig med til legeaftalerne. Ej ja, Axel han er sådan en af vores bedste venner. Han er altid med, når vi har legeaftaler. Ja, han betaler også altid for vores mad og sådan noget. At respektere hinandens grænser. Hvad med på min TikTok? Hvorfor gider du aldrig være med? Bare fordi jeg ikke har lyst. Kom nu. Nå, men jeg har ikke så meget lyst til at være på sociale medier. Nå, okay, det er fair nok. Jeg skal nok lade være med at spørge mere. Det er selvfølgelig ærgerligt, at han ikke har lyst til at være med. Men hvis han ikke har lyst til at vise sit ansigt, så er det også fair nok. Ikke fordi jeg ikke har lyst til at danse med Cornelia, jeg har bare ikke lyst til at være på de sociale medier. Gensidigt venskab. Hallo Axel, kommer du ind i klubben i dag? Nej, jeg har ikke så meget lyst til det. Jeg vil helst bare gerne være alene. Men altså, vi kan måske være sammen med de andre. Okay, det er fint. Altså, det er ikke fordi, jeg ikke har lyst til at være sammen med Cornelia. Jeg er bare sådan lidt træt i dag. 100% okay, hvis han er træt. Det er jeg også nogle gange. Konfrontation. Jeg har tænkt på det, der skete i det, og jeg synes bare, der er sådan lidt nederen stemning. Ja, altså, jeg synes også, det var super nederen, når jeg, fordi I bare holdt mig udenfor og bare ignorerede. Det har jeg slet ikke tænkt over. Det kan jeg godt se nu. Sorry. Altså, selvom det var virkelig ærgerligt, det der skete i Frivilligtaget, så synes jeg, at det er virkelig fedt, at Axel sådan, ligesom tør at snakke om det. Jeg er virkelig glad for, at han kom og sagde undskyld, fordi jeg synes faktisk, det var oprigtigt dårligt stil af dem. Hallo Axel, skal du ikke med i klubben i dag? Jo, guys! Fucking fedt! Ej, hvor fedt! Yeah! Vi skal i klubben i dag, og det er bare mega fedt. Vi glæder os sygt meget. Ja, vi er alle tre mega gode venner. At støtte sine venner. Er det okay? Har du lyst til at snakke om det? Nej, tak. Er det fra mig? Altså, det er virkelig ærgerligt, at jeg ikke har lyst til at snakke om tingene, men jeg skal da selvfølgelig respektere hendes grænser. Altså, det er bare lidt svært at tale om, men jeg er glad for, at hun er der for mig alligevel.